Jeg prøver lige på at komme imellem. Ja. Okay, det bliver lidt svært at filme her. Hun vil lege med hun. Hold kæft, hun er fej. Ja, det kan være, at vi skal stå med den. Det kom på dagen. Ja. Ja, det har hun. Hun er blevet rigtig pæn. Ja. Og så hopper du lige, så vil din mor ikke af med dig. Nej, så beholder jeg dig. Ej, hun traver sgu også til den lige før. Ja. Kom så! Hvad sagde du? Jeg kommer nu.